Hjemme hos Helga og Niels i Tønder bliver kameraerne ofte fundet frem. Niels finder det store kamera frem, Helga et lidt mindre. Den pensionerede lærer Niels har fotograferet i mange år. Jeg begyndte faktisk at fotografere allerede i 60'erne med sort-hvid, hvor jeg havde et fremkaldersæt, som jeg kunne bruge, når jeg rækkede til ude i badeværelset, med fremkaldertank og alt det der. Og så, da jeg fik børn, så gik det i glemmebogen alt sammen, og så er jeg startet her i pensionisttilværelsen. Niels han mente, at vi skulle have en fælles hobby, og det synes jeg, han har ret i, fordi det har vi faktisk meget fornøjelse af. Jeg har haft planer om at tage ud i marsken 2-3 gange om ugen. Jeg ville jo forfærdelig gerne fotografere de her ørne og rovfugle, som man kan møde ude ved slusen og i den nye sø derude. Men Helga og Niels' billeder fra marsken bliver brugt på forskellige fotoudstillinger. Og i 2018 i en kalender med billeder fra højere omegn. Når den pensionerede præst Helga skal beskrive parts forskellighed i forhold til den fælles hobby, så er hun slet ikke i tvivl. Kæmpe tålmodighed med det fotografiapparat i hænderne. Jeg er mere af den type, der når jeg har mit apparat med, så pludselig opstår der en eller anden situation, hvor jeg tænker, haps, det der, det er du nødt til at have med. Hvis man skal ud og tage de rigtig gode billeder, så skal man jo planlægge sit motiv i forvejen, og så tage ud og vende på lyset. Og så er det jo, at jeg får sådan en dårlig samvittighed over i den rigtige situation. Det formår jeg simpelthen ikke. Ja, det er godt, du kan det. Ja.